Hjertelig velkommen til den her afspænding. Den her afspænding er skabt for at hjælpe dig med at finde ro i din krop og dit sind. Så find dig godt til rette. Du kan enten vælge at ligge eller sidde. Og bring så opmærksomheden til dit åndedræt. Bring dit opmærksomhed der til vinden ved næsen, når luften der går blødt igennem næseborene på en indånding. Og ud igen på en udånding. Lad dette være dit anker i denne meditation de næste 10 minutter. Jeg er Diana Lindhardt, og jeg er jordmor, meditationslærer, og jeg vil her guide dig ind i en dybere ro i din krop. For at vi kan få dybere ro i krop og sind, så må vi connecte med åndedrættet. Dit anker i din graviditet, under fødsel og i livet som mor. Det gør vi ved at fokusere og have opmærksomheden på åndedrættet. Den bølgende bevægelse i din brystkasse. Tillader kroppen at blive blød her. Bløde skuldre, bløde kæber og læber. Mærker, at du er støttet af underlaget, at du kan gøre dig blød og tung ned mod underlaget. Mærker den her bølgende bevægelse fra dit åndedrag her. Åndedrag for åndedrag, indånding og udånding. Så du mærker, at du er lige her lige nu. Trækker din opmærksomhed ind i det her nu. Så vores tanker har det med at være i fortiden eller i fremtiden, når vi står i sådan en stor transformation, som det er i en graviditet, så er det så let at blive bekymret eller have mange tanker, der kommer flyvende. Så det vi gør her, det er, at vi går tilbage til vores anker. Vi accepterer tanken, når den passerer forbi. Tillader tanken. Tillader følelsen. Tillader kroppen at være krop. Så der er altså ikke noget her, du kan gøre forkert. Det er blot at have opmærksomheden på dit åndedræt, og når du mærker tanken der passerer forbi, så trækker du vejret ind i den, og opmærksomheden tilbage til kroppen og åndedrættet. Så du tillader dig at blive mere og mere blød for hver indånding og hver udånding. Du mærker igennem din krop. Tillader de her små pauser. Måske du oplever, at det er svært at finde ro. Det er okay. Måske der er lyde omkring dig. Tillad hvad end der er omkring dig. Og bare træn den her opmærksomhed hjem til dig selv. Hver gang der kommer en tanke, en lyd, en følelse. Så læner du dig dybere og dybere ind i det her nu. Og det er i nuet, vi finder nærværet og livsglæden. Det er netop det nu, vi skal bruge under fødslen, at læne os ind i kroppen som et anker. Åndedrættet som anker. Så det du gør lige nu er faktisk at øge din kropsbevidsthed. Blot ved at bemærke, at du trækker vejret. Super vigtigt. Super nyttigt. For både dig og din baby. Prøv at trække vejret ind og helt ned til din baby. Trækker vejret ned til dit barn i maven. Måske du har en hånd på maven.
Bare mærk, hvordan du får hver indånding og hver udånding ligesom trækker vejret ned til din baby, uden at forsere åndedrættet, blot ved at bringe opmærksomhed ned igennem kroppen. Mærker ind her. Det kan være, at du er langt i din graviditet, midtvejs, i starten af det. Uanset hvor du er i din graviditet, kan du lave den her øvelse, så vil det gavne dig, støtte dig ind i at skabe dybere kontakt til din krop, til baby, med at finde ro på tanker, få ro på tanker og ro på kroppen. Vi arbejder med mindfulness. Ja, et fantastisk værktøj, veldokumenteret, også under graviditet, til at finde mere ro, til at hjælpe os med at regulere vores følelsesliv. Så du trækker vejret ind i det, som er, og tillader dig lige her. Trækker vejret ned til din baby. Måske du har lyst til her at sende en lille hilsen til din baby, så gør du det. Mærker, hvad der kommer til dig helt af sig selv her. Måske du har mere du vil sige, og ellers så prøv at mærke, om baby giver en lille besked tilbage. Sådan kan vi arbejde med tilknytningen til vores barn, skabe kontakt. Blot det at lægge opmærksomhed, blive stille lidt og trække vejret ned til dit barn, læn dig ind i din egen krop og være god ved dig, har positiv effekt på dit barn. Når du har det godt, har baby det også godt. Det betyder ikke, at vi ikke må have en dårlig dag, eller ikke kan være stresset, eller alt muligt. Selvfølgelig må vi det. Men det her med at skabe plads og rum til vores mentale, følelsesmæssige, fysiske trivsel, er super vigtigt. Og også for barnet. Og det gælder både, når vi er gravide, men også når vi er mødre bagefter. Så vi træner det her. Øver os, tillader os, hvor vi er i vores rejse lige nu. Opmærksomhed på indånding og opmærksomhed på udånding. Mærker du bliver endnu blødere og tungere, det er skuldrene, fingrene, fødderne. Tillader dig med dig lige her, bare lige mærke her, hvordan det opleves at være i din krop lige nu. Uden at dømme, godt eller dårligt, så bare lige tune ind med dig. Hvordan opleves det? Det var dagens afspænding. Hvis du skulle have brug for mere, eller lyst til at arbejde videre med mindfulness, med følelsesregulering, tankeregulering, tilknytning, så har jeg kurser liggende på min hjemmeside, og du skal være så velkommen. Jeg ønsker dig en vidunderlig graviditet.